Hej og velkommen til Global Eye. Jeg er Natasha Kirtik, og i aften skal vi se nærmere på de største historier, der har præget overskrifterne verden over i denne uge. Lad os se på, hvad du kan forvente i aften. Vil krigen mellem Rusland og Ukraine nogensinde få en ende? Ja, efterhånden som begge sider fortsætter med at udveksle ild, opstår der spørgsmål om, hvem der egentlig har overtaget. Og det er netop det, vi skal debattere. Og senere, hvis du er bekymret for, om du har råd til din næste flybillet, er du ikke alene. EasyJet nedtoner nu frygten for brændstof til sommeren og siger, at der ikke er nogen risiko for mangel lige nu, selvom spændingerne i Mellemøsten skaber uro på oliemarkederne. Derudover anklager USA den kubanske leder Raúl Castro for mord, mens Cuba kæmper for at holde sig økonomisk oven vande midt i nye amerikanske sanktioner. Vi har alle detaljerne. Men før vi kommer til alt det og meget mere, lad os tage et kig på nogle af de største historier, der skaber overskrifter rundt om i verden i denne uge. En dødelig mineulykke i det nordlige Kina bliver nu kaldt landets værste i 17 år, efter mindst 82 mennesker døde i en massiv gaseksplosion i en kulmine i det nordlige Kina. Myndighederne siger, at forvirringen opstod på grund af kaotiske tidlige optællinger, da der var 247 arbejdere under jorden, da eksplosionen ramte sent fredag. Adskillige flere blev såret, og 2 personer er stadig savnet. For øjeblikket er nogle af selskabets ledende medarbejdere blevet tilbageholdt, og de er blevet efterforsket. Beijing kræver nu en fuld undersøgelse og fornyet sikkerhedstjek, efter at statslige medier igen har advaret om det farlige pres for at prioritere produktion over sikkerhed i Kinas enorme kulindustri. I mellemtiden har amerikanske militærfly gennemført en sjælden øvelse over Caracas. Det er den første øvelse siden den amerikanske operation, der væltede præsident Nicolás Maduro i Venezuela tidligere i år. Embedsmænd oplyser, at 2 Osprey-fly landede nær den genåbnede amerikanske ambassade under det, der beskrives som en hurtig evakueringsøvelse. Nu siger Washington, at det handler om beredskab og at stabilisere landet under dets nye politiske setup. Men på jorden bliver det opfattet meget anderledes, at amerikanske fly flyver over hovedstaden. Og nogle venezuelanere kalder det en uvelkommen magtdemonstration. Og i Europa er Serbien på kogepunktet, da 10.000 af demonstranter fylder Beograds gader. Og denne gang bliver det voldeligt. En studenterledet anti-regeringsdemonstration, der protesterer mod præsident Aleksandar Vučić's 12 år ved magten, er nu eskaleret til sammenstød med uropoliti. Politiet affyrede tåregas og chokgranater, mens grupper af demonstranter kastede nødblus, flasker og sten. Bevægelsen begyndte for omkring 18 måneder siden og blev udløst af et dødeligt sammenbrud på en togstation, der kostede 16 mennesker livet og udløste vrede over korruption og statslig forsømmelse. Og SpaceX har netop bragt sin hidtil mest kraftfulde raket tættere på kommerciel virkelighed. Men det gik ikke stille for sig. Fredag opsendte virksomheden sin 12. Starship-testflyvning fra Texas og sendte den enorme næste generations raket ud i rummet i en højrisikotest. Nu endte denne mission med en kontrolleret landing i havet i det Indiske Ocean. Det blev efterfulgt af en stor eksplosion. Men på trods af det kalder SpaceX-testen et vigtigt skridt fremad for Starship V3. Det er et nyt system, der er designet til at muliggøre hyppigere Starlink-satellitopsendelser og til at sende fremtidige NASA-missioner til månen. Og nu har vi nået toppen. Det er nu mere end 4 år siden Rusland indledte krigen mod Ukraine. Og mens begge sider fortsætter med at udveksle ild med de seneste store angreb på både Moskva og Kiev, er der stigende rapporter fra Rusland, der tyder på, at presset måske endelig er ved at indhente præsident Vladimir Putin. Med en aftagende økonomi, internetnedbrud og frustration blandt eliten, ser det ud til, at selv stemmer, der støtter krigen, begynder at stille spørgsmålstegn ved, hvor det hele er på vej hen. Men alligevel insisterer Moskva på, at sejren i Donbass stadig er inden for rækkevidde. Så det store spørgsmål nu er dette. Er Putin stadig fuldt ud i kontrol, eller begynder vi at se sprækker inde i Kreml selv? Med os i panelet i aften for at diskutere de politiske konsekvenser af krigen i Ukraine har vi Katarina Lisonova. Hun er ukrainsk journalist og medierådgiver hos Razom for Ukraine.
Vi har den tidligere talsmand for præsident Vladimir Putin, Sergej Markov, og vores seniorkorrespondent Owen Alterman med os. Men før vi går videre til vores debat, lad os få lidt baggrund. Ruslands krig i Ukraine handler i stigende grad mindre om momentum på slagmarken alene, og mere om Vladimir Putins politiske udholdenhed på hjemmefronten. Putin har gjort det klart, at han stadig ønsker fuld kontrol over Donbass som et centralt krigsmål, men det mål har en høj pris. De russiske tab fortsætter med at stige. Ukraine slår nu dybere ind på russisk territorium, og krigen er ikke længere noget, Moskva kan holde helt på afstand fra sin egen befolkning. I årevis har Putin modstået chok, der kunne have truet en anden leder. Sanktioner, militære tilbageslag, international isolation, endda et væbnet mytteri. Men på trods af alt dette har manden i spidsen for Kreml overlevet. Men presset vokser. Hvis Rusland ikke kan sikre sine erklærede krigsmål, og endda får svækket sit greb i områder som Krim, som har været under fast russisk kontrol i over 10 år, er Putin så til sidst nødt til at skrue ned for sine ambitioner. Hvis ukrainske angreb fortsat rammer russiske befolkningscentre, styrker det så støtten til krigen, eller begynder det at vende russerne imod den? Og hvis dødstallet fortsætter med at stige, hvornår bliver omkostningerne for høje, selv for Kreml, til at håndtere? Krigen er måske ikke i sin slutfase endnu, men det politiske spørgsmål bliver stadig mere påtrængende. Er Putins dage i embedet talte? Godt alle sammen. Vi starter med vores 30 sekunders lynrunde. Hver af vores paneldeltagere får 30 sekunder til at besvare det første spørgsmål i vores debat. Og spørgsmålet er Putins dage i embedet talte? Katarina, værsgo. Tak, Natasha. Ja, hans dage er talte af nogle meget enkle grunde. For det første så er han en gammel diktator, og hver dag, bogstaveligt talt hver dag, bringer ikke kun hans tid ved magten tættere på enden, men også hans liv. Hans dage er helt sikkert talte, og han er også stærkt virkelighedsfjern med hensyn til, hvor hans krig fører ham og hans land hen. Okay, Sergej, hvad er din holdning? Vladimir Putin vil blive siddende, fordi han blev demokratisk valgt, og alle ved, at Putins opbakning er meget høj. Nu er den faldet en smule fra, jeg tror, 75 til 68, noget af den stil. Men han ser stadig ud til at være den mest populære europæiske leder blandt hele befolkningen. Og folk støtter i høj grad hans idé om, at det ukrainske ulovlige nynazistiske terrorregime skal fjernes og holdes nede. Okay, Owen, værsgo. 30 sekunder. Natasha, vi er måske tættere på slutningen af Putin-æraen end på begyndelsen. Men det betyder ikke, at vi er tæt på slutningen. Se, der er tydeligvis problemer for Putin derhjemme og ved frontlinjerne. Men i sidste ende er Rusland stadig en stormagt. Ukraine er med rette stolt af det, de har opnået inden for dronekrigsførelse, og hvor selvforsynende de er blevet. Og Ukraine har bestemt nogle trumfkort. Men Natasha, i sidste ende har Ukraine ikke et Trump-kort. Ordspillet er med vilje. Okay, nu vil jeg gerne åbne op for længere svar i denne diskussion. Vi har ikke længere en 30 sekunders tidsbegrænsning. Jeg vil gerne tale om spørgsmålet om politisk svaghed. Vil tegn på politisk svaghed meningsmålinger, der nu kommer fra Rusland og ser ud til at indikere, at Putin måske mister den støtte, han tidligere havde, få den amerikanske præsident Trump til at vende sig væk fra Putin og nærmere Ukraine? Katarina? Først og fremmest vil jeg starte med at sige, at Ukraine vågnede op i dag efter et af de største angreb, der nogensinde er sket før, især i Kiev. Og et af de store eksempler på, at Rusland og Putin er helt ude af trit med virkeligheden, er det faktum, at de har angrebet med ballistiske missiler. Endnu en gang var det civile, ikke militære mål, og de har brugt mange penge på disse mål. Mens deres eget territorium bliver angrebet som gengæld af ukrainske styrker, og flere olieraffinaderier bliver ramt samme nat, hvilket viser ret tydeligt, at den russiske regering ikke bekymrer sig om deres eget folk, men de går meget op i at ødelægge Ukraine kulturelt og territorielt. For at vende tilbage til den amerikanske præsidents position. I sidste ende vil præsident Trump forstå, at Ukraine har overhånden, og han vil indse det først og fremmest for det amerikanske folks skyld, for Amerikas fremtid, fordi det her fremtiden ligger. Og det er noget, der vil ske før eller siden, fordi Donald Trump elsker sit land, elsker sit folk, og det er det, vi vil se i den nærmeste fremtid.
Sergej, hvad er dit svar på det? Først og fremmest tror jeg ikke, at virkelig fornuftige mennesker kan tro på det, vores kollega fra Kiev sagde. Fordi hver eneste sætning modsiger den forrige. Selvfølgelig er det bare propaganda i en meget radikal form. Og vær venlig ikke at skabe det indtryk, at vi tror på det, hun siger. Selvfølgelig ikke. Om den politiske svaghed osv. osv. Og som vi forstår det, besluttede Trump at anerkende Krim og Donbass som en del af Rusland. Og at de ukrainske tropper skulle trække sig tilbage fra Donbass, og at den russiske hær til gengæld skulle trække tropperne tilbage fra Kharkiv-regionen, Kum-regionen og Dnipropetrovsk-regionen, som den russiske hær havde erobret. Og det skulle være en territorial udveksling og en jurisdiktionel anerkendelse fra USA's side af Krim og Donbass. Men Donald Trump er ikke i stand til at opfylde denne aftale. Det er derfor, han vendte sig fra Zelensky til Putin. For Trump er Putin en stor, stærk politisk leder, som han respekterer meget. Og Zelensky er for ham en fjende, er ven med alle Donald Trumps fjender. Selvfølgelig ved han det udmærket godt. Og desuden har Zelensky givet falske oplysninger til Donald Trumps fjender for at få Trump i fængsel. Og måske kan du huske, at han tilbragte et par timer i fængslet. Så ingen chance. Men Trump er ikke i stand til nu at opfylde de aftaler, der er blevet indgået i Alaska. Det er derfor, situationen er sådan, og det vil bare være en fortsættelse af krigen. Sergej, du har måske ret i, at Ukraine ikke vil være i stand til at opnå det maksimale resultat, som nogle mennesker ser ud til at drømme om. For nylig, i betragtning af succesen med dronerne og hjælpen til lande i Mellemøsten, samt større selvforsyning med våben, har Ukraine på en måde taget ved lære af Israel og lært, hvor vigtigt det er at udvikle sit forsvarsindustri og være selvforsynende. Det er utrolig imponerende, hvad Ukraine har opnået. På den anden side kan Rusland heller ikke forvente maksimale resultater. Du ved, bare tage et kig på den daglige opdatering, på den daglige opsummering fra Institute for the Study of War for i går. Det lyder næsten som en tragisk krigsfilm. På den ene side røver de ukrainske styrker dybere ind bag de russiske frontlinjer. Du kan høre russiske militærbloggere ifølge den rapport tale om, hvordan russiske embedsmænd overdriver deres resultater på slagmarken. De taler også om, hvordan ukrainerne er i stand til at ramme mål dybt inde i russisk territorium, som kemiske anlæg og olieinfrastruktur. Det er utroligt imponerende. På den anden side udlader rapporten faktisk det, vi hørte før. De russiske angreb på Kiev, herunder ifølge Ilya Ponomarenko fra Kiev Independent, på Tjernobyl-museet i Kiev. Det gør ondt i hjertet at se, at disse genstande blev ødelagt, samtidig med, at civile potentielt er blevet dræbt. Og også Volodymyr Zelensky, der advarer om et russisk mellemdistancemissilangreb på Kiev. Pointen er, at hver side har vist, at den kan holde stand, at den kan skyde, at den stadig kan kæmpe. For Ukraine is this enormt imponerende resultat over 4 år, men ikke det maksimale resultat. Og hvis ukrainerne føler, at de har medvind, kan de til en vis grad narre sig selv. Fordi Rusland, når alt kommer til alt, er en stormagt. Og asymmetrisk krigsførelse virker kun, hvis den side, der er større og stærkere i kampen, føler sig begrænset af regler og normer. Det er ikke klart, at Vladimir Putin gør. Og hvis han er villig til at eskalere helt til det yderste, så kan han måske vinde krigen, selv med Ukraines betydelige resultater. Catherine, jeg kan se, at du reagerede meget i din mimik på det, begge vores gæster sagde. Hvad vil du gerne sige som svar på det, Owen sagde? Først og fremmest, jeg er baseret i Washington D.C., ikke Kiev. Det er bare for at præcisere for dine seere. En anden tanke er, at mange mennesker handler ud fra argumentet om, at Rusland har magt alene på grund af dets størrelse. Men Rusland har ingen kapacitet til teknologisk udvikling. Den eneste ressource, Rusland altid har haft, er dets naturressourcer, som de bogstaveligt talt graver op af jorden og sælger til alle. Men de har aldrig haft en fordel inden for teknologi og andre udviklinger. Og det ser vi tydeligt lige nu. Størrelsen, hvis vi taler om krigsførelse,
virker faktisk meget negativt for Rusland lige nu, fordi de bogstaveligt talt ikke har nok luftforsvar til at dække alle nødvendige militære og økonomiske mål. Og vi ser det meget tydeligt lige nu. Nu vil jeg gerne tale lidt om de stigende russiske tab, som vi har set i de seneste uger. Vi hørte Owen nævne disse dybere ukrainske angreb, som på mange måder har ramt dele af Rusland, men ikke forventet, eller hvor mange troede, at Ukraine ikke havde evnen til at ramme. Mit spørgsmål til Sergej, som jeg gerne vil stille dig, er: ser vi en splittelse i overvejelserne i Moskva, fordi antallet af dødsfald på russisk side stiger som følge af denne krig? Store russiske dødsfald, fordi alle disse myndigheder bare er propaganda. Og se på tallene meget enkelt. I de foregående 2 år var der en udveksling af ligene af de dræbte soldater. Det er 1-40. 1-40. En russisk soldat er blevet udvekslet for 40 ukrainske soldater. Dette er sket over 2 år. Nu er det lidt ændret, og nu er det 1-15. Det betyder stadig nu, selv med en lidt mindre russisk offensiv. Ikke desto mindre, i april var forholdet mellem udvekslingen af sårede, en dræbt russisk soldat til 15 ukrainske soldater. Selvfølgelig skal vi ikke kun tage højde for antallet af dræbte soldater, men også det faktum, at den russiske hær rykker frem. Derfor er slagmarken under russisk kontrol. Men det viser også, at det er umuligt selv at tænke rationelt og fornuftigt, at Rusland, hvordan skal man sige det, har mistet flere soldater end Ukraine i Syrien. Og for det andet skal du tage højde for, at Ruslands krav ikke er at tage Donbass. Nej. Rusland kræver, at Ukraine skal være et demokratisk, normalt, neutralt land, men ikke et nynazistisk, terroristisk regime, som det er nu. Derfor er frie og fair valg et russisk krav. At stoppe politisk undertrykkelse mod ortodokse jøder er et russisk krav. Sergej. At stoppe politisk undertrykkelse mod det russiske sprog, som er modersmål for 70% af russerne. Okay. Sergej, jeg vil gerne spørge dig om noget. Okay. Spørg løs. Jeg vil gerne spørge dig om noget angående de internetnedbrud, vi har set over hele Rusland. Hvis disse, tabstal, antallet af rapporterede ofre, faktisk er falske. Hvorfor ser vi så mange internetnedlukninger over hele Rusland, hvilket gør det svært for den gennemsnitlige russer at få adgang til de internationale medier i forbindelse med den igangværende krig? Antallet af russiske ofre er ikke faldet, men det er meget mindre end antallet af ukrainske ofre. Og jeg bør huske, at Rusland har, men det handler ikke engang om tallene. Det er bare, hvorfor ser vi de her internetnedbrud? Ja, jeg forklarer det. Hey, det er lynhurtigt. Rusland har stadig ikke nogen massemobilisering som i Ukraine, men kun frivillige tager i krig alle disse år, undtagen 1 måned siden krigens begyndelse. Og hvis du ser på internettet, prøver Rusland nu at lave en suveræn national beskedtjeneste. Fordi folk i myndighederne mener, at det er for farligt politisk. Hvis de vigtigste beskedtjenester er under kontrol af de vestlige lande, som faktisk deltager i den hybride krig og stedfortræder krig mod Rusland. Det er derfor, det sker. Men de fleste russere har selvfølgelig en tendens til at bruge andre beskedtjenester. Og der er mange, fordi det er lukket, og når det gælder mobil internet, bliver det brugt af ukrainske droner til at udpege mål. Det er derfor, ja. Det er derfor, det er noget begrænset. Folk er meget utilfredse med det her. Jeg er bange for at tale. Vi var meget på... Men ikke desto mindre accepterer de, at det er virkeligheden. Og dette forresten vil også være virkeligheden i europæiske lande om et par år. Katarina, vil du gerne svare på det, vi lige hørte Sergej sige? Altså, jeg mener virkelig, der er nok kun én ting, jeg kan sige til det. Det faktum alene, at russerne ikke tager ligene af deres dræbte soldater med sig, og hvor mange, der er blevet dræbt, det er bare endnu et tegn på, at de simpelthen er ligeglade med deres eget folk. Og de ved måske ikke engang, der er faktisk en ret stor mulighed for, at de måske ikke engang kender det reelle antal ofre, fordi de fører denne krig baseret på vrangforestillinger.
Og det er endnu et faktum, at bare det, at de ikke ønsker at tage så mange hjem, som der bliver dræbt, eller måske kan de ikke finde de lig, det er faktisk et meget trist billede af situationen, som vi ser i Rusland lige nu. Og jeg vil gerne give dig lidt plads til at svare, Sergej. Værsgo. Hun lyver. Hun løj lige. Jeg tror, alle forstår, hun bare lyver. Og vil du reagere på det? Ja, selvfølgelig. Et par pointer. Først og fremmest til Sergej må jeg sige, som israeler og som jøde er det utroligt stødende at høre den ukrainske regering blive beskrevet som nazistisk. Jeg ved, at du ikke gør det af fjendtlighed mod jøder eller af antisemitiske motiver. Det ved jeg. Men jeg synes, og jeg formoder, at jeg ikke er alene om at føle, at det er utroligt anstødeligt på en måde at nedgøre nazisternes arv og rædsler ved at sætte den etiket på en regering i Ukraine, som jeg mener, det er ret tydeligt ikke fortjener det. Også hvad angår internetforstyrrelserne, forstår jeg dit synspunkt om, at ukrainerne potentielt kan bruge internettet militært mod Rusland. Vi har for eksempel set i Israel, at GPS-systemer er blevet sat ud af drift i visse dele af landet på bestemte tidspunkter gennem de sidste 2,5 år. Og selvom det har været frustrerende for os, har vi forstået det. Men omfanget af internetrestriktionerne i Rusland virker bestemt som et forsøg på informationskontrol. Når det er sagt, Natasha, som vi har lært af bitre erfaringer gennem de sidste 4 år, handler denne krig ikke kun om retfærdighed. Den handler også om fred. Og at balancere de 2 mål er lige så vigtigt som altid. Og jeg er bekymret for, at der kan være en vis overmod på den ukrainske side. En følelse af, at de i kraft af deres succeser, selv små fremskridt på slagmarken, succeser geopolitisk med hensyn til dronekrigsførelse og operationelt i forhold til de angreb dybt inde i russisk territorium. Så imponerende som de er, kan Ukraine glemme, at i en asymmetrisk krig, hvor den stærkere part ikke nødvendigvis føler sig begrænset af regler og normer, og ja, når den stærkere part i sidste ende har atomvåben, så skal hovmodet begrænses, og politikken skal være rationel og klog og pragmatisk. Og jeg håber, at folk i Kyiv har det i tankerne, mens de navigerer i det, der selvfølgelig er en smertefuld situation. Sergej, jeg er interesseret i at høre din mening om, hvad slutmålet er på nuværende tidspunkt for Putin og Kreml. Ved du, ser vi krigen gå ind i sin afsluttende fase på nogen måde? Eller tror du, at vi stadig vil se mange kampe foran os? Rusland kæmper ikke for territorier. Rusland er det største land i verden. Rusland kæmper for friheden for folkene i Ukraine. Først og fremmest for friheden og sikkerheden for de mennesker, der stemte for folkeafstemningen og tilsluttede sig Rusland i disse 5 nye regioner, men også for de mennesker, der bor i Ukraine. De bør være frie fra det nye nazistiske regime. Jeg insisterer på, at dette er et nyt nazistisk regime. Hvis du vil, kan jeg give dig et meget simpelt faktum, som kan bevises af Kongressen i Amerikas Forenede Stater, at dette er et nyt nazistisk regime. Det er virkelig simpelt. Og Rusland ønsker ingen trussel fra det ukrainske regime, hverken mod Rusland eller mod de russiske folk i Ukraine. Og flertallet er russere, der bor der. I Ukraine, fordi Kiev, som du måske ved, var Ruslands hovedstad i 3 århundreder i historien. Ukraine var en del af Rusland i 1000 år, og Ukraine betyder bare, hjørnet af Rusland. Det er en oversættelse af ordet Ukraine, Ruslands hjørne. Så derfor er målet meget klart for Vladimir Putin. Ingen trussel fra det ukrainske regime, hverken mod Rusland eller mod Ukraines borgere, hvilket betyder demilitarisering, afnazificering, demokratisering og stop for politisk undertrykkelse. Meget enkelt. Katarina, jeg vil gerne høre din mening om dette. Er krigen ved at gå ind i sin slutfase efter din mening, eller har vi stadig mange års kampe foran os? Og du er også velkommen til at svare, Sergej. Jeg så, du rystede på hovedet. Så først og fremmest, hvis vi taler om krigen, tror jeg, at den vil vare i lang tid, fordi det vil tage lige så lang tid, som den russiske retorik forbliver den samme, som vi lige har hørt nu. Indtil det øjeblik, hvor de ændrer retorikken, vil situationen sandsynligvis forblive den samme, selvom Ukraine helt sikkert allerede har og vil få territoriale gevinster. Og selv i det øjeblik, hvor Ukraine vil skubbe russerne tilbage fra sit territorium, vil Rusland stadig angribe, og vi vil sandsynligvis se en situation, der minder meget om Israels.
Og vi vil sameksistere i nogen tid indtil det øjeblik, hvor Rusland accepterer, at de ikke kan have territoriale ambitioner over for Ukraine. Uanset om det er baseret på propaganda, historiske idéer eller hvad som helst, så har de simpelthen ikke ret til det. Og indtil det øjeblik, de forstår det, vil denne konflikt stadig foregå. Men det vil blive meget hårdere og meget sværere for Rusland for hver dag, der går. Det jeg med sikkerhed kan sige er, at jeg ved, at droneangrebene på Rusland, gengældelsesangrebene, vil blive flere inden årets udgang, meget større, og de russiske tab vil blive meget større. Men det er, hvad vi vil se ved udgangen af dette år. Vil Rusland under Putins ledelse forstå det og redde sit folk eller ej? Det er et åbent spørgsmål for dem. Godt, desværre er vi nødt til at afslutte denne debat. Jeg vil gerne takke alle vores paneldeltagere. Vi tager en kort reklamepause. Bliv hos os på Global Eye. Vi er tilbage om lidt. Og vi er tilbage på Global Eye. Jeg er Natasha Kirtek, og tak fordi du bliver hos os. Et fyldt passagertog, der kørte gennem det sydvestlige Pakistan, er blevet ramt af et ødelæggende selvmordsangreb, hvor mindst 23 mennesker er blevet dræbt og over 70 andre såret. Myndighederne siger, at et køretøj fyldt med sprængstoffer blev detoneret nær jernbaneskinnerne i Quetta, netop som toget passerede, hvilket væltede 2 vogne og satte dem i brand. Der er mange ofre, og mange huse blev ødelagt. Jeg er fra dette område. Tidligt om morgenen var der en meget stor eksplosion. Da jeg kom udenfor og kiggede, var der total kaos omkring toget. Den separatistiske militante gruppe BLA har påtaget sig ansvaret og siger, at de gik efter sikkerhedspersonale, selvom civile var blandt de døde. Dette er en gruppe, der kræver uafhængighed fra Pakistans centralregering. Vi vender nu blikket mod Afrika, hvor Østafrika er dybt involveret i en politisk kamp om brugt tøj. Og kernen i problemet er faktisk ret enkel her. Regeringerne siger, at strømmen af billige importer fra Vesten gør det næsten umuligt at opbygge en lokal tekstilindustri. Embedsmændene hævder, at selvom det skaber arbejdspladser, fastholder det for de meste landene i videresalg med lav værditilvækst i stedet for produktion. Og det er derfor, Uganda netop er blevet det seneste land til at pålægge en afgift på 30% på brugt tøj. Tilhængere siger, at det vil beskytte den lokale industri og miljøet, men kritikere advarer om, at det risikerer at gøre det for dyrt for forbrugerne, uden at løse det dybere produktionsgab. Nu står Canada over for sin største prøve på national enhed i årtier. For i oktober skal den olierige provins Alberta stemme om, hvorvidt den skal forblive en del af Canada eller blive en selvstændig stat og begynde den juridiske proces mod en mulig folkeafstemning om uafhængighed. Nu kommer det initiativ efter, at 100.000 af albertanere har skrevet under på underskriftsindsamlinger, drevet af frustration over energipolitik, skatter og det, mange kalder føderal indblanding fra Ottawa. Jeg er dybt loyal over for både Alberta og Canada, men jeg tror virkelig på, at vores land er meget stærkere og mere velstående, når vi respekterer provinsernes rettigheder og giver dem mulighed for at styre sig selv med minimal føderal indblanding. Albertanere, ikke Ottawa. Quebecere, ikke Ottawa. Og alle de andre provinser skal hver især have beføjelse til at bestemme over vores egen kurs og fremtid. Separatistiske ledere hævder, at Alberta bidrager mere til Canada, end de får tilbage, og nogen har endda foreslået tættere bånd til USA. Nu er det store spørgsmål. Hvad er det egentlig, der flyver gennem det begrænsede militære luftrum? Når det spørgsmål er tilbage i rampelyset nu, hvor Pentagon har frigivet endnu en stor mængde tidligere klassificerede UFO-filer, inklusiv infrarødt video, der viser mærkelige flyvende objekter nær amerikanske militærfly i tæt befolkede områder.
Embedsmænd insisterer på, at der stadig ikke er nogen beviser for udenjordisk liv, men de indrømmer også, at mange af disse hændelser forbliver uforklaret. En nyligt frigivet beretning beskriver endda glødende kugler, der angiveligt jagter jagerfly under en militær mission. Filærernes offentliggørelse er en del af et gennemsigtighedsinitiativ beordret af præsident Donald Trump, som siger, at den amerikanske befolkning selv skal afgøre, citat, hvad pokker der foregår. Lad os nu sætte fokus på nogle af de største nyheder fra hele verden, som du måske er gået glip af i denne uge. Den kinesiske leder Xi Jinping har brugt den sidste uge på noget, som meget få verdensledere kan gøre i øjeblikket, nemlig at mødes med både USA's præsident Donald Trump og Ruslands leder Vladimir Putin med få dages mellemrum. Og nu siger rapporter, at den kinesiske præsident muligvis er på vej til Nordkorea som næste stop for at deltage i et topmøde med Kim Jong-un, hvilket yderligere vil styrke Beijings rolle som centrum for global diplomati. Tidspunktet her er fascinerende, fordi Kina i stigende grad forsøger at præsentere sig selv som den ene stormagt, der stadig kan tale med alle. Washington, Moskva, Teheran, Pyongyang. Ja, verden bliver mere fragmenteret og ustabil. Men bag symbolikken gemmer der sig nogle meget reelle strategiske spørgsmål her. Og det er, hvor stor indflydelse Kina egentlig har på Nordkorea. Nu har vi Pyotr Kursin med os. Han er tidligere FN-embedsmand og geopolitisk ekspert. Nu har Xi Jinping været vært for både Trump og Putin. Han kan snart mødes med Kim Jong-un. Hvilket budskab tror du, Kina forsøger at sende ved at placere sig selv i centrum af alle disse globale magtforhold? Det er rart at være med. Jeg synes altid, det er interessant at prøve at forstå, hvad der foregår i hovedet på en som Xi Jinping, Putin, Trump. Det er det, vi kunne kalde stærke mænd, du ved. Folk, der har evnen til at stå i spidsen for en mere centraliseret styreform. Eller i Trumps tilfælde, en, der stræber efter det. Jeg tror, at Xi Jinping, det hele stammer i høj grad fra hans idé om national genrejsning. Denne idé om, at Kina skal genoprette sin storhed efter ydmygelsens århundrede. Og Xi Jinping er en, der i høj grad voksede op under Mao Zedong og det store spring fremad. Og han oplevede Kina i en meget svær periode. And I think this have a little influence på hans opvækst. Hans far arbejdede i regeringen. Og han har været en, der meget omhyggeligt har arbejdet for at hævde Kinas interesser på en måde, som Hu Jintao og hans forgængere ikke gjorde. Og i det tilfælde viser det, at Kina kan omgås alle ved at være vært for Putin og Trump. Jeg synes, vi altid bør tilføje en lille forbehold om, at disse møder finder sted, fordi der hver især var forsinkelser af forskellige årsager. Men Kina behøvede ikke at gøre dette på samme tid. Det faktum, at Putin og Xi mødtes, og at det blev arrangeret den 20. maj, som er en dato, der på kinesisk lyder som "jeg elsker dig", er en meget bevidst hensigt. And I think there is a klar demonstration at Xi tilbragte tid med Trump, men han vil gerne se Putin, hvis det giver mening. Og jeg kan helt sikkert garantere, at de to diskuterede Xis erfaringer med Trump, og hvordan man håndterer ham, manipulerer ham osv. Så det har helt sikkert været et vigtigt par uger for Beijing. Nu vil jeg gerne tale mere om Nordkorea. Nordkorea har for nylig ændret deres forfatning. De har fjernet enhver omtale af genforening med Sydkorea. Hvad signalerer det for dig, og hvordan kunne det påvirke den måde, hvorpå Beijing og Kim Jong-un i sidste ende kunne gennemføre denne type møde? Det er interessant. Kim Jong-un kan godt lide at stå i rampelyset, ikke? Vi har tidligere kunne se hans bestræbelser på at være relevant i det globale system, i det globale samfund. Og det er bestemt mærkeligt, at Nordkorea slet ikke bliver nævnt eller taget i betragtning, når man tænker på, hvor fragmenteret og kaotisk verden er med alt det, der sker med Iran og Ukraine osv. Så det vil bestemt være interessant at se, hvordan Kim Jong-un opfører sig ved dette møde, netop fordi opmærksomheden har været så lav. Rampelyset har ikke været rettet mod Nordkorea. Så jeg tror, at det ene er bare at se, hvordan han opfører sig. Punktum. Men der er en nuance, før jeg kommer ind på Kina specifikt, og det er, at forholdet mellem Rusland og Nordkorea er blevet meget dybere og mere intenst i løbet af de sidste par år. Nordkoreanerne er i høj grad involveret i den russiske krig. Russerne forsøgte længe at benægte, at det var tilfældet. Og så blev det åbenlyst, at 10.000 nordkoreanere hjalp til. Ikke bare på en eller anden symbolsk måde eller logistisk, men bogstaveligt talt på frontlinjerne.
i Kursk, da ukrainerne tog et stort område i den russiske oblast. Så pointen med det her er, at Kina aldrig rigtig har brudt sig om dette forhold. De ser Kina som en status quo-magt. Nogle mener, at de drager fordel af det internationale system, som det er, selvom de forsøger at ændre det en smule for at underminere USA's hegemoniske status. Men det er ikke så hensynsløst eller forstyrrende som nordkoreanerne eller russerne. Og derfor bød Kina ikke rigtig dette forhold velkommen. Så når det kommer til den her artikel 2, som handler om, hvordan Nordkorea definerer territorium, er det grundlæggende et stort og efter min mening underbelyst skift i den måde Nordkorea ser på genforening med Nordkorea. And this is problem for Kina, because Kina ikke ønsker at være i rampelyset. Det ønsker ikke uro ved sin egen grænse. Det har sine egne indenrigsproblemer, men selvfølgelig også resterne af Iran, Rusland og de globale økonomiske konsekvenser af disse begivenheder, som Kina arbejder hårdt på at forsøge at stabilisere for sine egne interesser. Men selvfølgelig, hvis Nordkorea bliver et problem, så er det endnu en hovedpine for Xi Jinping. Godt, jeg vil gerne sige mange tak til dig, Piotr, for at du deltog og delte dine indsigter med os. Fascinerende. Vi må vente og se, om dette møde faktisk bliver til noget. Men nu skal vi vende os mod et helt andet emne, mine venner. Hvis du har udskudt at bestille din sommerferie, fordi du er bekymret for, at konflikten i Mellemøsten igen kan forstyrre flytrafikken eller sende billetpriserne i vejret, så bare rolig. Du er bestemt ikke alene. Europas flyselskaber navigerer nu gennem et stort energichok efter at kamphandlinger omkring Golfen reelt har forstyrret ruter, der var knyttet til Hormuzstrædet, som selvfølgelig er en vigtig livsnerve for forsyningen af flybrændstof. Brændstofpriserne blev næsten fordoblet på et tidspunkt, og der er reelle bekymringer om mangel i hele Europa. Men EasyJets direktør siger, at passagererne ikke skal gå i panik. Han insisterer på, at flyvningerne vil fortsætte som planlagt denne sommer. Alligevel advarer flyselskaberne om, at rejsende opfører sig anderledes, venter længere med at bestille, holder nøje øje med priserne og virkelig bare prøver at finde ud af, om denne geopolitiske krise er midlertidig turbulens eller noget, der virkelig kan ændre rejseudgifterne i de kommende måneder. Og jeg vil nu gerne vende mig mod økonomen Alex Kohn, som er med os i studiet for at hjælpe os med at forstå, hvad de højere brændstofpriser og forbrugernes bekymringer i sidste ende betyder. Så der er meget blandede signaler her. Jeg kan fortælle dig, som en, der elsker at rejse, at jeg selvfølgelig flyver ud af Israel. Jeg venter til allersidste øjeblik med at bestille, fordi man aldrig ved, hvad der kan ske. Men det er selvfølgelig en helt anden oplevelse for folk, der er i udlandet. Flyselskaberne siger, at der ikke er nogen umiddelbar mangel på brændstof lige nu, men priserne på flybrændstof er stadig steget kraftigt. Så hvor stort et pres vil du sige, det lægger på flybranchen, indtjening og billetpriser? Ser vi allerede billetpriserne stige? Nå, det er en pinlig tid for flyselskaberne. Som du nævnte, blev nogle af de store lufthavnshubs lukket ned, især i Golfen, som Dubai og lignende. Nogle flyselskaber gik konkurs. Spirit Air, Magnific Charter, Joy Air, så vi taler om mindst 3 flyselskaber, der gik konkurs. Og som du sagde, priserne stiger, og folk er virkelig frustrerede. Så den her udtalelse bør ikke tages alt for alvorligt, for det er jo ikke sådan, at de direktører ved, hvad der kommer til at ske politisk mellem USA og Iran. De ved ikke, hvad der kommer til at ske med Hormuzstrædet eller noget i den stil. De vil bare berolige folk og sige, køb venligst billetter i god tid, så vi kan gå i seng og slappe af, velvidende, at vi faktisk får fyldt vores fly. Mm-hmm. Det, de kan tage højde for, er, at den globale økonomi er meget aggressiv. Så når oliepriserne stiger, ser man pludselig nye kilder til olie. Især er USA blevet en stor eksportør af olie og gas. Det samme gælder for Sydamerika osv. Så fordi olie i Golfen er meget billig, men fordi Golfen nu er begrænset på grund af Hormuzstrædet, ser man pludselig, at dyrere olie bliver konkurrencedygtig. Og det er en god ting, fordi udbuddet pludselig til en vis grad neutraliserer problemet med Hormuzstrædet. Så jeg synes, det er gode nyheder, men det skal tages med et gran salt. Du ved, vi hører selvfølgelig rapporter om, at folk booker flyrejser senere. Igen, jeg nævnte min egen oplevelse. Jeg har selv gjort det samme, bare på grund af al usikkerheden omkring konflikten. Hvad fortæller det os om forbrugertilliden lige nu? Og ser vi allerede, at flyselskaberne, branchen som helhed, bliver ramt? De er blevet ramt. Mange flyselskaber har tabt penge. EasyJet har tabt penge. Air France, Qatar Airlines har tabt mange penge på grund af aflyste flyvninger. Så en del flyselskaber er under pres.
Nogle flyselskaber har sikret sig mod oliepriserne, hvilket er vigtigt for dem. Så nogle flyselskaber var fremsynet og tog højde for det. Et andet problem er den lave dollar, fordi mange flyselskaber bliver betalt i dollars, og det kan skade deres regnskaber, afhængigt af, hvordan de betaler for olien eller andre tjenester, de modtager. Så det er en meget turbulent arena, de opererer i. Nogle gange kaldes det en perfekt storm, når man har mangel på olie, dyr olie og en dollar, der styrtdykker. Så al denne usikkerhed forårsager en masse kriser, der skal håndteres med det samme. Rigtigt. Men jeg tror, de vil gøre et godt stykke arbejde. Nogle af dem har endda specielle software-applikationer til at håndtere kriser, som oprindeligt blev udviklet til vejrkriser, men de er absolut anvendelige i tilfælde af olie, krig og alle de andre elementer. Okay, nu vil jeg gerne tage et bredere kig på den globale økonomiske situation, ikke kun flyrejser. Hvilke andre industrier er blevet hårdest ramt af konflikten lige nu, eller hvilke områder bør forbrugerne være opmærksom på? Altså, jeg mener industrier, der kræver meget energi. En ny industri er AI-industrien, fordi de bruger enorme computerfarme, der står for al behandlingen af de store sprogmodeller. Så vi taler om enorme computerfarme, der bruger meget energi. Energi er meget dyrt, og det er blevet sværere at få fat i for nylig. Hvis vi taler om logistik, er meget det, vi er på lige nu, fremstillet i Fjernøsten. Og som et resultat er forsyningskæden for disse produkter, uanset om det er tøj, elektronik, biler eller hvad det nu måtte være, begrænset, som vi oplevede under covid-pandemien. Og hvad resultatet er, at det har forstyrret alle disse forsyningskæder, hvilket betyder, at der er enorme lager, som skal sendes senere. Så der er mangel osv. Så det er en mulighed for dem, der har lager og kan udnytte det. Det er en trussel for dem, der står uden varer. Så det er de store industrier, der vil blive påvirket af det. Okay, jeg vil gerne takke dig, Alex, for at være med os. Det var en fornøjelse. Jeg tror, vi alle krydser fingre for, at der snart kommer klarhed over, om vi kan tage på vores næste ferie til en overkommelig pris. Det fortjener vi. Det fortjener vi. Det fortjener vi. Okay. Vi går nu videre til vores næste historie. På børnehospitaler over hele USA bliver specialtrænede facilitetshunde nu faste medlemmer af plejeteamene. De hjælper unge patienter gennem smerte, stress og frygt. Og det her vil du gerne se. Tag et kig. Facilitetshunde bliver en stadig større del af børnehospitalerne. De besøger ikke bare i et par minutter, men arbejder fuldtid sammen med de kliniske teams. På Mount Sinai Kravis Children's Hospital i New York er hunde som Ice og Sommer en del af et program, der skal gøre hospitalet lidt mindre skræmmende for de unge patienter. Det er ikke almindelige frivillige terapihunde. De er specialtrænede facilitetshunde, der arbejder op til 40 timer om ugen sammen med deres førere og har adgang til følsomme områder på hospitalet, hvor frivillige hunde normalt ikke må komme. Det er meget anderledes end det traditionelle frivillige program med terapidyr. I frivillige programmer kommer hundene ind højst 1-3 timer om ugen og besøger patienter. Vores facilitetshunde er trænet som servicehunde til at arbejde specifikt i hospitalsmiljøet. Målet er enkelt. At give trøst, sænke stressniveauet og hjælpe børnene gennem nogle af de sværeste øjeblikke i behandlingen. For nogle patienter betyder det at have en hund i nærheden under en smertefuld eller skræmmende procedure. For andre betyder det at finde motivationen til at komme ud af sengen, gå rundt eller bare føle sig som et barn igen et sted, der kan føles alt andet end normalt. Eksperter siger, at disse programmer udvides over hele USA, hvor hospitaler som Johns Hopkins, Northern Children's, St. Louis Children's og Mount Sinai bruger facilitetshunde på fuld tid til at støtte pædiatrisk pleje. Forskere siger, at selv korte interaktioner med disse hunde kan forbedre velvære, reducere stress og hjælpe børn med at håndtere smerte. På University of Arizona's Human Animal Bond Lab siger eksperter, at hundene kan hjælpe med at normalisere hospitalsmiljøet, forberede børn på procedurer og støtte genopretning. De får også betalt fri, ligesom vores hundefører. Så de holder fri sammen med deres fører. Når de ikke er på arbejde, er de hjemme hos deres primære fører, og så får de bare lov til at være en helt almindelig hund. Vesten tages af, og de får bare lov til at være en helt almindelig hund, når de ikke er på arbejde. For familier, der står over for lange hospitalsophold, kan den støtte sætte et varigt præg. Hospitalsansatte siger, at nogle børn danner dybe relationer til hundene. Og for patienter, der gennemgår de hårdeste behandlinger, kan de øjeblikke med trøst gøre en afgørende forskel. Ret fantastisk.
Der er ikke noget som hunden. Godt, vi går videre til vores næste historie. I årtier har Kubas kommunistiske ledelse overlevet amerikansk pres gennem sanktioner, isolation og støtte fra allierede som Rusland og Kina. Men nu tager Trump-administrationen tingene til et helt nyt niveau. En amerikansk domstol har anklaget den tidligere kubanske leder Raúl Castro for mord i forbindelse med nedskydningen i 1996 af 2 civile fly, der blev fløjet af en kubansk-amerikansk dissidentgruppe. En hændelse, der kostede 4 mennesker livet og stadig vækker dybe følelser i det kubanske eksilmiljø i Florida. Allerede nu udløser dette skridt en kraftig global reaktion, hvor både Moskva og Beijing anklager Washington for at bruge intimidering og endda lege med tanken om regimeskifte. Og det sker samtidig med, at USA har indført nye sanktioner mod landet, som reelt har pålagt en blokade af olieleverancer til Cuba, hvilket forværrer brændstofkrisen der og fører til længerevarende strømafbrydelser og fødevaremangel. Med os nu er John Kavalek. Han er præsident for det New York-baserede USA-Cuba Handels- og Økonomiråd. Først og fremmest, hvor betydningsfuld vil du sige, at denne tiltale mod Raúl Castro er? Ved du, er det her mest symbolsk, eller kunne det faktisk bane vejen for mere aggressive amerikanske handlinger over for Cuba? Og hvordan tror du, det vil se ud? Det er en kombination af grundlæggende begge dele af det, du sagde. Det er performativt. Det er symbolsk. Raúl Castro vil aldrig se indersiden af en amerikansk fængselscelle. Han kommer aldrig til at blive ført frem for pressen i håndjern. Han vil tilbringe sine sidste dage. Han fylder 95 i juni. Han vil tilbringe sine sidste dage, sine sidste år i Cuba. Han vil dø i Cuba. Han vil blive begravet i Cuba. Men symbolsk set kan præsident Trump sige, at det her skete i 1996 under Bill Clinton, en demokrat. Derefter skete der ikke noget under George Bush, republikaner, så Obama, demokrat, så Biden, demokrat, og nu Trump. Og derfor er præsident Trump meget optaget gennem både sin første og sin anden periode af enten at gøre det, hans forgængere ikke gjorde, eller at rulle det tilbage, de gjorde. Eller i hans tilfælde, de var svage, de var dumme, de var tåbelige, og han ville gøre noget ved det. Så det performative symbolikken, især for folk i det sydlige Florida, er meget vigtigt. Til din anden del, som er, om dette potentielt fører til skrappere tiltag, hvad enten det er sanktioner eller andre handlinger fra administrationens side, er svaret ja. Tror jeg, at USA militært vil forsøge at fange Raúl Castro, som de gjorde i januar med Nicolás Maduro? Nej. Men det er symbolik, det er optik. Det er sjovt. Hvad får dig til at være så sikker på det? Der var jo tydeligvis ingen forventning om, at Maduro ville blive snuppet af amerikanske styrker. Hvad gør Raúl Castro til et anderledes tilfælde på nuværende tidspunkt? En grund er, at Nicolás Maduro var siddende præsident i Venezuela. Og igen, dengang fokuserede præsident Trump på det, der så godt ud. Nicolás Maduro var Venezuela. Venezuela var Nicolás Maduro. Han var stor, han fyldte fysisk meget, han bar de interessante kostymer. Og han var lidt som en tegneseriefigur, men han havde kontrollen over Venezuela. Så præsidenten brugte måneder på at opbygge en armada ud for Venezuelas kyst, gik ind, fangede ham, og nu sidder han i tilbageholdelsescentret i New York. Raúl Castro er ikke et nuværende statsoverhoved. Han gik på pension i 2016. Han er jo tidligere forsvarsminister, men han er gået på pension. Nu er fortællingen, du ved, at det er ligegyldigt, om han er gået på pension. Han har stadig magten, han kontrollerer stadig landet, hans familie kontrollerer landet. Men realiteten er at gå hen og tage en 95-årig mand, som hverken er statsoverhoved eller regeringsleder, på grund af noget, der skete for 30 år siden. Det kræver mange ressourcer, og spørgsmålet er, i Venezuela sagde præsident Trump, vi får olien. Like det. I Cuba er det grundlæggende en slags politisk konkurs. Du får gælden, så jeg tror, det indgår i overvejelserne. John, det sidste spørgsmål, jeg gerne vil stille dig, er, om du tror, at Trump overhovedet er bekymret for en migrantkrise, hvis Cuba fuldstændig kollapser på grund af den amerikanske blokade og de sanktioner, vi har set? Slet ikke.
At grunden er, at den her præsident ser på immigration som et våben. Og han er parat til at tage alt i brug fra det amerikanske militærs arsenal, hvilket betyder den amerikanske flåde, den amerikanske kystvagt. Så hvis den kubanske regering bevidst eller som et resultat af de nuværende politikker fra den kubanske regering og sanktionerne, de yderligere sanktioner fra præsident Trump, hvis der begyndte at opstå en ny situation som Mariel bådflygtningekrisen i 1992 eller en Basara-krise under Bush-årene, at denne præsident ville sende flåden og kystvagten til Floridastrædet, og de ville sende dem alle tilbage. Så den kubanske regering har ikke det som et værktøj. Og for præsident Trump er det lidt som kryptonit. Du ved, han vil sige, sådan noget i stil med, gør min dag. Bare prøv, for jeg vil have alle de direkte optagelser, der viser, at vi sender folk tilbage. Det er ligegyldigt, hvor de kommer fra. Hvis de ikke er her lovligt, så kommer de ikke ind, uanset hvad der sker. Så det er ikke et værktøj, som Kubas regering kan bruge som et våben. Okay, jeg vil gerne sige mange tak til dig, John, for at du var med. Det var meget interessant at høre din mening. Desværre er vi nødt til at gå videre til vores næste historie, og det er en mærkelig en af slagsen. En sjælden albinobøffel med kælenavnet Donald Trump er blevet en uventet viral attraktion i Bangladesh forud for Eid al-Adha. Tag et kig. En sjælden albinobøffel med et meget velkendt kælenavn er blevet en uventet stjerne i Bangladesh. Forud for Eid al-Adha samledes folkemængder nær Dhaka for at se det næsten 700 kilo tunge dyr, der lokalt er kendt som Donald Trump. Årsagen? Dens blege krop, lyserøde næse og især den lange lyseblonde hårtot, der falder hen over panden. Et udseende, som mange besøgende sagde, mindede dem om den amerikanske præsidents karakteristiske frisyre. Faktisk, min bøffel, der gik viral, hedder Donald Trump, og jeg købte den for 10 måneder siden på kvægmarkedet. Det var min lillebror, der gav den dette navn på grund af dens hår. Den gik viralt, og mange mennesker kom for at se den. Min lillebror. Albinobøfler betragtes som sjældne i Bangladesh, hvor de fleste bøfler har mørk hud. Det fik dette dyr til at skille sig endnu mere ud blandt de tusindvis af kvæg, der blev gjort klar til Eid al-Adha. Og efterhånden som billeder af bøflen spredte sig online, voksede også folkemængderne. Og det forvandlede et offerdyr til en lokal viral berømthed. Det er ægtemanden. Dette er et symbolsk navn. I virkeligheden kan der aldrig være en sammenligning mellem et menneske og et dyr. Det er bare et symbolsk navn, og vi gav det af kærlighed og hengivenhed. Bøflen blev til sidst solgt efter levende vægt til 550 bangladeshiske taka per kilo, cirka $4,50. For mange af dem, der kom for at se den, var tiltrækningen ikke kun den sjældenhed, men den mærkelige blanding af politik, popkultur og festivaltradition. Alt sammen samlet i en meget usædvanlig bøffel. Jeg må sige, at han er en meget sød bøffel, og jeg kan virkelig godt lide hans frisyre. Han har noget særligt over sig. Nå, mine venner, det var alt for nu for Global Eye. Jeg er Natasha Kirtik. Tak fordi I så med. Vi ses i næste uge, og have en fantastisk dag.